Den store aften er nær. Sukkeræbler. Pæv Mølteback på en sted, jeg elsker. Stop. Dårlig idé. Men der er jo som bekendt længe, længe til. Heldigvis kan du bruge tiden i selskab med de herlige gutter fra Ice Age og selveste julemanden. Men det er ikke alle julemænd, der er helt klar endnu. Hvad er en julemand, der ikke kan give gaver? Og derefter skal vi møde den lille pingvin Mumble, som har et stort problem. Blinker, blinker. For han har nemlig ikke en tone i livet. Til gengæld har han et medfødt talent for stepdans. Så mens du venter på julemaden, kan du hygge dig sammen med os her på TV2. Rigtig glædelig jul. Hvad har benløse mænd, eventyrlige luftskibe og vandrende telte egentlig til fælles? Et øjeblik, ja. Har det lige på tonen. Christmas? Ja, jul på TV2. Vi sender nemlig en god film til jer hver aften hele juleferien. So what happens now? Tænd for TV'et og sæt jer godt til rette. Resten klarer vi. Påstår du, at din far sidder ved siden af, klædt ud som julemanden? Du har taget en omvendt på, far. Who the fuck is this asshole? Sådan en lille løbel.